Pres på hans hoved i stedet for. Ikke over hans hoved. Ro albuen. Hvis du poster lidt. Pres hans hoved ned mod din røv. Op på hesten. Op på hesten. Op på hesten. Albuen ind. Ikke videre næste. Ja. Sådan, Jesper. Og så ind under ham, Fjern hans greb, Ham hovedet. Lad det tilfælde på stå. Pas han lige om. Okay, ikke. Jesper, op på siden, op på siden. Pas på hans hals, Jesper. Luk den, ja, hvor er det flot, Jesper. Vi kan godt kæmpe, Jesper. Luk den, Jack.